Vi har valgt at bruge appen Explain Everything. På forsiden af Explain Everything, der har vi en søjle her og en søjle her. På de søjler, der kan man bruge nogle forskellige ting i løbet af det, man nu skal lave. Hvis nu vi tager den første, så kan vi tage den her blyant. Så kan man tegne nogle forskellige ting. Tegne det der. Og imens man laver det her, kan man trykke på den røde knap, fordi så optager den det, man laver. Hvis så vi tager den næste, så kan man for eksempel tage et billede. Så tager vi den der hest. Og trykker done. Så kommer den her, så kan man redigere lidt i størrelsen, og gøre sådan der. Så kan vi tage den her laser og vise, hvor hestens mad fører hen, og hvad der sker og sådan. Så gør vi sådan her. Og tager bare fingeren der, hvor laseren nu skal være. Vi trykker der, fordi så skider den det der mad ud. Når man vil have et nyt slice, så trykker man på den her hvide papir heroppe med et plus på, fordi at så får man en ny side. Nu vil vi vise den der. Så tager vi først et billede. Man kan også lade være med at tage et billede, men det... Ja. Så trykker vi done. Igen. Så kan man tage den her, og så kan man vise nogle ting, for eksempel sådan her. Vise, at den har en blomst i munden, og den har nogle hjerter i. En hjerte i øjnene. Og en hale. Og nogle fødder. Sådan kan man gøre med den. Så kan vi tage teksten. Så trykker man på den der. Trykker der. Og så kan vi skrive øjne. Så står øjne der. Så kan vi også skrive blomster. Sådan der. Det bruger man teksten til, og der kan man skrive over det hele. Nu skal vi vise, hvordan man overfører nogle billeder. Det er ved den der. Der kan man overføre billeder fra fotorullen eller fra kameraet. Man kan også overføre noget fra Evernote eller noget andet. Nu tager vi bare fra fotorullen. Så kan man vælge forskellige billeder her. Nu tager vi bare den her, som vi havde tidligere også. Herinde, der kan du også ændre på størrelsen, hvis ikke du vil gøre det ude på forsiden. Når du så har fundet den størrelse, du vil have, så kan du trykke done. Og så ligger den der. Hvis man vil slette noget, så trykker man på det her kryds. Men inden man sletter noget, bliver man nødt til at stoppe optagelsen hernede. Så der trykker vi bare pause. Og så kan man så gøre det, at man trykker på krydset, og trykker på det, man vil slette. Og trykker på det røde kryds der. Så er det slettet. Hvis man vil fortryde noget, for eksempel hvis man lader en streg her, så kan man trykke pilen tilbage der, fordi ja, så går den væk. Man kan også bruge viskeleder. Så kan man bare viske det ud. Men hvis nu man har sat et billede ind, så kan man trykke fortryd med den der pil. Og hvis man så vil zoome, så trykker man på den, så kan man gøre sådan der. Zoom ind og ud. Når man så vil afspille det man har optaget, så trykker man på den der. Nu stopper den bare lige igen, ellers kommer lyd. Og så kan man trykke på den der. Så viser den ikke de der. Når man så vil gemme sit program her, så trykker man på den der. Og så kan man gemme det i Photoroll, eller YouTube, e-mail, eller hvad man nu vil. Og så, når man skal tilbage til starttiden, så trykker man der. Og så kan man bare trykke, hvis man vil gemme det også her, så kan man trykke yes. Save. Denne hest spiser blomster. Når den har spist de blomster, så sluger den det og kommer igennem maven, og så ender det som lort. Hestepær. Det er en sol. Og det er en ko. Det er en ko. Det er en landmand. Det her er en hale. Og det der er dens hove. Og det der er dens øjne.